Det er blevet december, og julestemningen er overalt. Fik du lidt bræk i munden? Så kan du heldigvis bare se Danske Film på Zulu alle hverdage, helt uden jul. I aften kan du se actionkomedien Den Sorte Madonna med Anders W. Bertelsen og Nicolas Bro. Har du Den Sorte Madonna? Nej. Det er i aften kl. 20.55. Glædelig Zulu.